Hej, og velkommen til mit køkken. I dag der skal jeg lave fiskelasagne, og jeg skal grille den ud på grillen. Det er sommer, det er dejligt vejr, det er lige grillvejr. Så det er det, vi skal. Jeg vil starte med at lave en tomatsauce til lasagnen. Så laver jeg noget spinatfyld, som bliver rigtig lækkert. Laver en bechamelsauce, så fylder jeg ellers lasagnen med lasagneplader selvfølgelig. Torsk, laks, lidt rejer, og så alle de her gode ting. Så lad os komme i gang med at lave den. Jeg starter simpelthen med at lige sortere nogle løg her i min sautépande på en varm pande. Og de skal bare lige have et øjeblik, til de sådan bliver gyldne og klare i det. Så putter jeg tomaten i, det er det er bare hakkede tomater. Man kan sagtens bruge friske hakkede tomater eller tomater fra dåse, alt efter hvad man lige har. Og så skal det simpelthen bare stå her og lige simre en lille smule ind. Og imens det gør det, så laver jeg den her lækre spinatfyld. Så tager jeg igen noget olie i en gryde. Og sorterer løgene her i. Og mens at løgene til spinatfyldet, det står lige så stille og sorterer her, så starter jeg op på bechamelsovsen mens. Jeg putter noget smør i en gryde, tænder for varmen, og så skal det bare lige stå og smelte. Så er løgene til spinatfyldet sorteret færdigt, så jeg putter lige spinaten i. Smør til bechamelsovsen er også klar, men nu kan det her spinat, det kan lige stå lige så stille og tø, imens at jeg laver bechamelsovsen, så passer det nemlig meget godt med tiden. Jeg bruger frosset spinat, fordi at der skal bruges så stor mængde, så 400 gram frosset spinat, det er så skal der bruges lige et par bakker, ikke? Eller hvis det er sådan, at man bruger frisk, så jeg bruger frosset, det kan man lige så godt, men det bestemmer man selv. Begge dele kan fint bruges. Så er smøret til bechamelsovsen smeltet, og jeg putter mel i, og så pisker jeg det sådan helt sammen til sådan en, så alt melet har suget alt smøret her i. Og når det har det, så putter jeg mælk i bare en lille bitte smule af gangen, som jeg sådan pisker rundt, så at der ikke kommer klumper i. Og så pisker jeg ellers og tilføjer lidt ekstra mel efterhånden, som sovsen den tykner til og bliver rigtig god. Så skruer jeg en lille smule op på varmen her også, så den står faktisk sådan lige knap på den højeste temperatur nu. Fordi så skal sovsen den skal op og koge. Hvis den ikke kommer til det, så kommer sovsen til at smage sådan ret meget mel, og det er jo ikke det, vi er interesseret i. Vi er interesseret i sådan en rigtig lækker, cremet mælkesovs med ost i til lasagne. Jeg tager og putter mozzarellaen. Jeg bruger frisk mozzarella, og jeg har bare lige hakket den sådan groft, og den putter jeg ned i bechamelsovsen. Jeg viser lige, hvordan den ser ud. Nu når det er sådan, at kan I se her, hvordan den ser ud, når det er sådan, at det bare er ren mælkesovs. Så putter jeg mozzarella ned i. Og så skal den bare lige stå, og så smelte til. Man kan også sagtens bruge en mild, frisk revet ost af en eller anden slags, hvad man nu lige foretrækker. Men jeg kan bare godt lide frisk mozzarella. I spinatblandingen her, den er også færdig, og faktisk så har det meste af vandet fra spinaten fordampet helt af sig selv, så det er jo perfekt. Så putter jeg lige nogle basilikumblade i. Bare sådan en god håndfuld friske basilikumblade. Det giver sådan en rigtig lækker, en lille smule pesto-agtig smag, som er skøn til sådan en fiskelasagne. Og dem lader jeg bare lige få lidt varme, så de lige splatter ud i gryden her. Så putter jeg lidt fløde ved, for at gøre den sådan lidt ekstra smoset og cremet.
Den får lige lidt mere. Og så til sidst, så smager jeg bare lige til med en lille smule muskatnød. Frisk revet muskatnød er så godt til lasagne. Det skal bare i lasagne. En lille smule salt. Noget frisk kværnet peber. Så smager den bare lige til her. Perfekt. Jeg slukker for varmen på den. Den må gerne bare lige stå og simre en lille smule, så at resten af væden og fløden og alt det, det fordamper. Og så rører jeg bare lige min bechamelsovs, så at den bliver helt fin. Nu er sovsen ved at smelte. Og så smager jeg også den til med muskatnød. Lidt salt og lidt frisk vandet peber. Og i min tomatsovs herovre, som jeg også har stået og trukket ind, der kører jeg også lige lidt peber af. En lille smule salt. Og så putter jeg alt det her. Jeg har sådan frisk oregano ude fra haven. Man kan også sagtens bruge tørret oregano. Men hvis man bruger tørret, kan man putte det fra starten. Når man bruger frisk, så er det rart lige at putte det her til allersidst. Synes jeg. Så det bliver bare lige kørt sammen her hurtigt. Slukker for varmen på den. Har slukket for varmen på spinaten. Og så mangler jeg bare lige at smage den her bechamelsovs til. Og osten skal lige smelte helt færdig. Så er den klar lige om et øjeblik. Man kan også se, når man laver sådan en bechamelsovs her, så når osten ikke er smeltet, så kører den sådan der. Og den skal ligesom bare slippe, og så er den perfekt. Så kan man se forskellen nu, hvordan det ser ud, når det er sådan, at bechamelsovsen er perfekt tilberedt. Så står den nemlig ikke sådan og følger med op i de her smeltede ostestrenge, som ellers kommer. Men nu er den faktisk fin. Den er god og lækker og cremet konsistensen. Jeg slukker for varmen på den. Og så smager jeg den lige til for at se, om den er god. Det kan være, at den lige skulle have lidt ekstra muskatnød, eller en lille smule ekstra salt. Men jeg har puttet salt i alle delene her. Nu er det sådan set klar til, at jeg skal samle lasagnen. Så jeg finder fiskene frem, og så kan I kigge med på det. Jeg har smurt mit fad med smør, og så starter jeg egentlig bare med at samle min lasagne. Starter med et godt lag bechamelsovs. Jeg har puttet lidt spinat på, og så putter jeg lige lidt mere spinat på her. Og så skal der noget laks på. Jeg har til den her, der bruger jeg laks, jeg bruger torsk, jeg bruger rejer. Og man kan sagtens vælge bare at bruge laks, eller bare at bruge torsk, eller undlade rejerne. Det bliver godt uanset. Jeg havde bare lige lyst til at gå all in på sådan en rigtig lækker fiskelasagne her. Så jeg lægger det hele lidt i lag, bare skiftevis. Nu er jeg klar til at putte fiskelasagnen direkte på grillen. Jeg vælger at grille den i dag, og det kan man sagtens i de her fade fra Pellevue. Hvis man er lidt øm over sit fad, så kan man pakke det ind i staniol eller i folie nedenunder. Men de gange, hvor jeg har grillet i de her fade fra Pellevue tidligere, så har jeg ikke gjort det. Og det er faktisk lige så nemt at gøre rent efterfølgende, som hvis jeg har lavet min lasagne i ovnen. Fadene fra Pellevue, den her opskrift er jo lavet i samarbejde med Pellevue, som har udfordret mig lidt i at bruge deres produkter på grill, for det kan nemlig sagtens holde til. Og det kan sagtens tåle, det kan også sagtens tåle at komme direkte fra fryseren og over på grillen, uden at det så skader det, fordi det er brændt ved så høj en temperatur, så det kan klare det her termoschok. Så der er garanti på produkterne, og ja, det kan man sagtens. Men nu vil jeg grille den, så jo.
åbne lågen her, og så har jeg lagt kuldene på indirekte varme. Og det skal man nemlig gøre, når det er sådan, at man griller, i stedet for at bage i ovn. Så på med den, og så låget på, så cirka 30 minutter, og så er den klar. Så er fiskelasagnen færdig, og den ser jo bare super lækker ud. Nu skal vi lige se, jeg skal lige have fat på den her. Helt boblende og sprød og lækker. Så nu er det bare at få dækket bordet færdigt, og så få den serveret, og så, ja, velbekomme.